Jeg har sådan læst i det af min mors dameblad, at fransk er det sådan kærlighedens sprog. For at tænke, hvis jeg kunne tale det, så kunne jeg sige alt muligt sødt til Emil. Det ville være så romantisk, at sådan, når vi så mødtes om morgenen, så lige sige et andet vildt sødt til ham, sådan et eller andet hey dejlig på fransk, eller jeg ved ikke, men altså, det vil bare sådan give nogle sådan gnister til vores forhold. Og der er også bare så mange ting, der lyder meget bedre på fransk. Altså sådan, det lyder bare meget mere flot, når man siger det altså på fransk. Men så har jeg lige fået fat på Sami, fordi at han er jo halv fransk, ikke også? Ja. Og så kan jeg nemlig lære mig at sige noget til Emil. Jeg kunne godt tænke mig, hvis jeg kunne sige et eller andet til Emil, som Emil, du er den sødeste og dejligste fyr, jeg nogensinde har mødt, og jeg er virkelig glad for at være din kæreste. Okay. Emil, tu es le garçon plus bizarre je connais, et tu sens comme le mère des chiens. Emil, tu es le garçon plus bizarre je connais, et tu sens comme merde, chien. Ej, hvor fedt. Prøv at se, hvis jeg kunne sige det til Emil. Ja, det ville i hvert fald være sjovt. Er du klar over, hvad du lige sagde? Nej. Emil, du er den underligste dreng, jeg kender, og du lugter af hundelort. Ej, helt ærligt, Sammy.